Hej YouTube, velkommen til review af MP7 A1 Sword fra Hekla Koch og Umarex. Gunnen her er metal og metal gearbox. Den har en folding stock, som I ser her. Så det er jo dejligt. Den har også en folding grip i starten, eller i fronten, som det kaldes. Den har et rail system på hver side af våbnet, og den har et rail system på toppen. Gunnen her kommer med 2 sigtekorn. Den har det, som alle kender fra Modern Warfare 3. Med de 3 hvide dutter. Og så har den også det. Så kan du også slå det op. Og det der. Så kommer det til at se sådan ud. Sådan der. Så det er jo faktisk ret fedt. Sigtekornene er også i metal. Og du kan justere på dem. Løbet er metal, så det er fedt. Og du kan købe ekstra ting til det, og nyt løb, hvis det er. Men det har jeg valgt ikke at gøre. Men herude har du inderløbet, du kan skrue af. Og så kan du sætte en lyddæmper på. Da jeg købte den her, så følte den her med til. Så vent lidt. Nu sætter jeg lige lyddæmper på. Sådan der. Så er der sat lyddæmper på den. Og stokken er ude. Den er inde. Nu ser den lidt sej ud. Men jeg ved ikke, hvad der er galt med min, men den skyder ikke rigtigt, når der er lyddæmper på. Jeg ved ikke hvorfor, men det gør den i hvert fald bare ikke. Godt så. Gunnen, ja, da jeg købte den, følger silencer med, bærerem, high-cap magasin, værktøj og batteri og lader. Batteriet er faktisk ret lille, som du kan se. Det er større end min hånd. Så det er jo... Men det virker faktisk rigtig godt. Og det har en opladningstid på 2,5 timer, skulle jeg mene. Og når du køber det, så skal du lade den op i 4 til 5 timer. Batteriet tager du ind i våben ved at klikke den der lille knap med pilen på. Så det gør jeg lige. Samtidig med at du gør det, så hiver du ud i den der. Så ser den sådan der ud. Den her hiver du ud. Og så hvis den er på nogle single file eller auto, sætter den op på safe. Så følger du pilen der er her. Du skal se der. Ind der. Så bare køre den ind. Og den der dude deroppe kører med. Nu skal den ud igen. Så selvfølgelig lige tage den der ud, som jeg viste jer før. Så hiver du bare ud den der. Og så kan du tage batteriet ud. Så du kan se. Og for at tage den på igen, skal du følge den her lille, så skal du følge løbet, der er der. Få den sat på, sådan der. Klikker du den ind, så siger et lille klik. Sådan der. Og hvis det er batteri, så er den klar til at skyde. Så er der high-cap magasin.
Har et high-cap magasin. Det er et high-cap magasin på 170 skud. Med spolerne her. Meget fedt. Godt nok. Nu vil jeg lige sætte mit batteri til opladning, og så vender jeg tilbage med lidt skyderi senere. Hej. Godt nok. Nu har jeg fået godt en lat. Skriv dem ud, og batteriet opladet. Så det er bare at skyde. Så får den op. Så prøver vi at lære automatisk. Magasinet har det med at drille en gang med. Jeg tror det er noget med fjederne at gøre.